Du skal have tak, fordi du kontakter Komiteen for Strategiske Vækstteknologier under det strategiske forskningsråd. Jeg hedder Lars Mathiasen, og jeg er formand for komiteen, og formålet med den her introduktion, det er at prøve at give dig et overblik over, hvad vi tilbyder i år i vores komité, så vi muligvis kunne få et samarbejde og se en ansøgning for dig eller nogle af dine kollegaer. Der er en masse information derude, både på webben, og du kan henvende dig til sekretariatet og få yderligere information. Så jeg vil ikke gå ind på alle detaljerne. Jeg vil prøve at give dig et overblik, som gør det muligt for dig at navigere i det yderligere materiale, som vi har. Jeg vil basalt set tale om 4 ting. Så for det første vil jeg sige lidt om komiteen, og hvad det er, vi fokuserer på, hvad der adskiller os fra andre komiteer i forskningsrådssystemet. Så vil jeg prøve at sige lidt om vores program for 2009, det er jo det, der er spændende. Hvad kan vi tilbyde i år, og hvad er det for nogle muligheder, du og dine kollegaer har for at lave ansøgninger til vores komité i år. Som punkt 3 vil jeg gerne dvæle lidt ved de kriterier, som vi vurderer på, og prøve at give dig en betoning af, hvad der især er vigtigt at lægge vægt på, når man skal skrive en god ansøgning til vores komité. Og endelig som det 4. punkt, så vil jeg sige noget om processen. Hvad er det for nogle skridt, du skal igennem i år, hvis du vælger at sende en ansøgning ind til os? Lad os prøve at starte med komiteens fokus. Altså vi hedder Komiteen for Strategiske Vækstteknologier. Og der er 3 specielle teknologier, som vi har fokuseret på over de senere år, som vi også fortsat har fokus på de næste par år. Det er nanoteknologi, det er bioteknologi, og det er informationsteknologi. Og man kan sige, at det, der karakteriserer os, det er, at vi ser på forskellige former for forskning, der enten inden for hver af de områder, eller på tværs af de områder, laver nyskabelse, både forskningsmæssigt og i det danske samfund. Det næste, det er selvfølgelig, at vi er en del af det strategiske forskningsråd, og det vil sige, at vi adskiller os fra det frie forskningsråd. Og den primære forskel er jo, at inden for det strategiske forskningsråd, der er der fokus på at prøve at lave højkvalitet forskning, også gerne meget teoretisk funderet forskning, som løser væsentlige samfundsmæssige problemer, eller bidrager til samfundsmæssig vækst, eller til forbedring af forhold for de folk, der lever i det danske samfund. Og det vil sige, at vores programmer på hvert tidspunkt, de er et udtryk for nogle politiske prioriteringer, som foregår i det politiske system, og man kan sige, at det vi som komité hvert år sidder med, det er altså et antal programmer, som jeg senere vil fortælle dig om, som er blevet udvalgt og udformet i samarbejde med politikerne i landet, og som så derfor afspejler væsentlige problemstillinger, som politikerne opfatter, der skal gøres noget ved. Rent konkret er det så sådan, at de programmer, som vi støtter, de udspiller sig i interaktion mellem forskere og det omkringliggende samfund. Typisk vil der være institutioner eller virksomheder, som indgår som partner i det konsortium, som udgør et givet projekt, eller en given alliance, eller et givet netværk inden for vores område. Og det er helt afgørende, at den interaktion mellem, skal vi sige, dem, der har problemerne, dem, der har den aktuelle viden om problemerne, og dem, der har behov for løsninger, over for de forskere, som har noget indsigt og noget teori, som kan bruges, at den interaktion bliver drivkraften i selve forskningsprocessen. Jeg vil gerne understrege, at det betyder jo ikke, at det her bare er anvendt forskning. Det vil sige, at vi satser skam på forskning, der har både teoretisk dybde og meget høj international profil. Og vi mener faktisk, at det i dag er sådan i den type samfund, vi lever i, hvor der er hurtige og stadige forandringer, at en meget væsentlig del af de interessante problemstillinger, hvortil vi kan anvende teori, og på grundlag af hvilken vi kan udvikle ny teori, jamen de findes ude i samfundet og ikke inde i forskningsverdenen. Og derfor er vi især fokuseret på at skabe projekter, der støtter den interaktion mellem, skal vi sige, det omkringliggende samfund og så forskernes verden. Det var lidt om vores fokus her i programkomiteen. Lad mig prøve at fokusere på det, som er temaerne for vores program i 2009. Vi har basalt set 2 temaer på programmet. Det første tema, det er om vores 3 grundlæggende teknologier, nanoteknologi, bioteknologi, informationsteknologi, og herunder specielt grøn IKT, som det hedder. Inden for det første tema, der har vi i 2009 i alt 80 millioner kroner at gøre godt med som tilskud
til projekter, alliancer og netværk, som så også kan støttes af yderligere medfinansiering fra andre kilder. Så det er det første tema. Det andet tema, det er så intelligente samfundsløsninger. Det er et fokuseret IT-forskningsprogram, og inden for det program, der har vi over 10 millioner kroner til støtte til projekter. Lad mig prøve at gå tilbage til det første program, det første tema, og så sige, hvad det mere konkret er, vi tilbyder der. Vi er på udkig efter to typer af initiativer. Det første initiativ, det er tværdisciplinære forskningscentre inden for nano, bio og informationsteknologi. Så lad mig prøve at understrege her, at det vi er på udkig efter, det er altså forskningscentre, det vil sige, det er initiativer af en vis størrelsesorden. Helt konkret så er det sådan, at et forskningscenter, det vil typisk løbe fra 5 til 7 år, og det vil hvert år få en bevilling for os på omkring 5 millioner kroner. Det vil sige, det er altså en relativt stor volumen, og det er jo så noget, der så vil blive yderligere stort, fordi der kommer medfinansiering fra andre steder. Så inden for dette tværvidenskabelige nano, bio og IT, som nogle af jer jo sikkert ved, vi har arbejdet med i flere år i vores komité, der tilbyder vi altså i år muligheden for at søge om centre. Jeg vil godt give en bemærkning her, som er meget vigtig, og det er, at vi har jo i længere tid, og det er det hele taget karakteristisk for den strategiske forskning, at vi jo satser på tværvidenskabelige initiativer. Men det, der er specielt i år, det er, at der er løst op for den form for tværvidenskabelighed, som vi i disse centre vil fokusere på. Helt oplagt skal der jo være en væsentlig komponent af enten nano, bio eller informationsteknologi i et center, for at et sådan center kan være aktuelt inden for vores program. Men den form for tværvidenskabelighed, der skal være, kan udmærket være med et fjerde fag eller en fjerde disciplin. Det vil altså sige, at et center kan både være tværvidenskabeligt ved at arbejde på tværs af de tre discipliner, som vi dækker, altså nano, bio og informationsteknologi, men det kan også være tværvidenskabeligt ved at arbejde med en af disse som hovedområdet, og så skabe alliancer over til andre ingeniørområder, andre samfundsvidenskabelige områder eller økonomiske områder, humanistiske områder, som kunne være interesse i samarbejde med centerets hovedfokusering. En anden ting, der er vigtig at nævne, det er, at kriteriet for, at det er tværvidenskabeligt, er, at der er mindst 2 fagområder, der indgår, og at de hver indgår med en egentlig forskningsmæssig dybde og med et egentligt forskningsmæssigt bidrag. Og selvklart skal det være sådan, at de 2 forskningsområder, de så har en relevans og kan bidrage til løsning af de problemstillinger, som man ser på inden for centret. Så altså igen, vi snakker her om vores første tema, hvor der er 80 millioner kroner, og hvor den første mulighed, det er at søge om tværdisciplinære forskningscentre. Den anden mulighed inden for det første tema, det er så at se på strategiske forskningsprojekter, eller det, der hedder strategiske forskningsalliancer inden for grøn IT. Og lad mig starte med at sige, hvad grøn IT så er. Ja, der er i og for sig 2 måder, at man kan forske i grøn IT. Den ene, det er, at man ser på informationsteknologier, på informationsteknologiske systemer, og fokuserer på, hvordan kan man sige, de kan blive mere grønne, det vil sige, hvordan de kan bruge færre ressourcer, eller bidrage til, at vi har bedre miljø ved at være indrettet, organiseret og struktureret og operere på mere effektive eller anderledes måder. Så den ene måde, man kan lave grøn IT-forskning på, det er altså at fokusere på selve teknologierne og selve systemerne og gøre dem mere grønne. Den anden måde, man kan lave grøn IT-forskning på, det er så ved at se på, hvordan man kan anvende IT til at løse andre samfundsmæssige problemer på en måde, der så bidrager til et bedre miljø, eller til brug af mindre ressourcer, eller til forbedring af energiforhold. Så det er den anden måde, og begge disse måder er altså aktuelle inden for denne anden mulighed inden for vores første tema.